var en mørk og stormfuld aften. Grenene slog mod ruderne på slottet. Børnene var alene på slottet. Eller det troede de i hvert fald. Men lige pludselig kunne de mærke, at der var nogen, der kiggede på dem. De gik hen ad en lang gang. Der hang store malerier på væggene af mennesker med store parykker. Pludselig var der en dame på et af billederne, der blinkede med sit højre øje til børnene og sagde med en hæs stemme: Ingen kommer ud fra dette slot, og nu skal I alle sammen være mine små slaver for evigt. Men hvad gjorde børnene så?